God dag, mine herrer, og en enkelt smuglyttende kvinde. Det der med ishockey, det kan godt være et problem, når man blander køn og politik ind i det. Den amerikanske ishockey succes i år med dobbelt guld til herrer og kvinder. Herrer og damer. Den fik et lille efterspil, fordi kvinderne spiller i en liga, der ikke rigtig giver overskud, lever på andres almisser og har vundet i en lidt svag liga et par gange. USA spiller imod Rusland og Canada, som er sindssygt stærke. Og herrerne vinder så efter 45 år, hvor de ikke har vundet, vandt de endelig. Så er det, at præsidenten i USA, som ved Gud har mange fejl, men bare fordi manden er idiot, er det jo ikke alt, hvad han laver, som er forkert. Han inviterer så de her herrer til kongressen og State of the Union tale. Og så siger han, jeg bliver nok også nødt til at invitere kvinderne med. En rigtig god omklædningsrums joke for mænd, som vi griner af. Og vi mænd synes, det er pisse sjovt. Og så kommer kvinderne, som forinden og siger, vi vil være der, hvor mændene er. Vi vil være der, hvor mændene er. Vi vil også være, hvor mændene er. Og så kommer de ind, hvor mændene er. Og siger, ja, men vi kan ikke lide den måde, I snakker på. I skal sige det på en pænere måde. Og vi kan ikke lide præsidenten, og han sagde det på en forkert måde. Så da han sagde, jamen så bliver jeg også nødt til at invitere kvinderne med. Jamen så vil vi ikke med, fordi nu er vi sure. Og jeg tænker, hold nu kæft, din spasser. Hvad tænker du på? Du bliver inviteret til kongressen og af præsidenten. Og så fuck det, at præsidenten, han er en, du ikke kan lide. Det er præsidentembedet, der har inviteret dig til kongressen for at blive hyldet af det amerikanske folk. Og så sidder du og siger, jamen han sagde det på en forkert måde. Jesus Christ, mand. Jesus Christ, mand. Det var bare en tanke. Ha' en fantastisk dag.